Jeg har en lille indledning, før vi tager sådan en generel debat om, hvad vi har lært i dag. For det første vil vi gerne indføre et nyt sprog, fordi sprog skaber det, det beskriver. Ord skaber det, det beskriver. Så vi vil gerne indføre et nyt sprog. Og det består blandt andet i, som jeg sagde før, at droppe betegnelsen antipsykotika, som er meget, meget misvisende. Disse præparater har en effekt, som er mindre end hvad den amerikanske sundhedsstyrelse anser for at være den mindste klinisk relevante effekt. De sløver folk og dysser dem ned. Det er ikke en antipsykotisk effekt. Og de har samme effekt på dyr og på raske mennesker. Det er ikke nogen specifik effekt. Så lad os kalde disse lægemidler for neuroleptika. Eller egentlig burde vi kalde dem, hvad de hed oprindeligt. Nemlig, i starten hed det jo en kemisk lobotomi. Altså i stedet for det hvide snit, så fik man klorpromazin, som også afskar nogle nerveforbindelser til frontallapperne og tog noget af det fra os, der gør os til mennesker. Det er en kemisk lobotomi. Det kaldte man det, lige da klorpromazin kom frem. Eller en kemisk bindetrøje. Det glemte man meget hurtigt. Så gik man over til at kalde det major tranquilizers. Det ord har jeg også hørt. Altså beroligende medicin og minor tranquilizers. Det var så benzodiazepiner, men i virkeligheden er det kun et dosisspørgsmål, at giver man tilstrækkeligt meget, så kan man få folk i søvn med de der lægemidler. Ikke? Men major tranquilizer er faktisk et mere retvisende navn for antipsykotika end antipsykotika. Det samme med antidepressiva. De har ikke nogen relevant effekt på depression. De burde bare hedde depressionspiller. Det er nogle piller, vi giver, når folk har depression. Men om de hjælper eller ej, det skal i hvert fald ikke være indbygget i navnet. Det er misvisende. Og så havde vi antiepileptika, som hedder stemningsstabiliserende. De slår også folk i gulvet og sløver dem og har en lang række skadevirkninger. Det er dybt misvisende at sige, at de stabiliserer noget som helst. Og sådan kunne vi blive ved. Så lad os få en anden terminologi på vores psykofarmaka. Det var den første ting, jeg gerne ville sige. Og med hensyn til diagnoserne, det kan vi komme lidt tilbage til. Det er meget velkommen til at diskutere i den her sidste time, hvor pålidelige de er. Men jeg vil faktisk gerne vise jer en meget, meget lille film om tardiv dyskinesi. Den varer kun 5 minutter, men jeg synes, I skal se den. Now, could you stand and not move? I can try. Okay. Oh. I'm standing on one leg. That makes it easier, huh? Yes. Are you moving your toes inside your shoes? Yes. How would you compare the discomfort from this, maybe when it was a 9 or 10, compared to the discomfort of the psychiatric illness itself? Oh, way above. Which was worse for you? This. This was worse for you than actually having the psychiatric disorder? Yes. So you would say that you would rather have been untreated? Yes. Than to have your thoughts under control, but your body this uncomfortable? Yes. Mr. Blount has virtually no signs of his original illness now. The signs that the movements of his mouth are completely side effects of the drugs that he was on for 20 years. Mr. Blount is quite rational. He understands what's going on. And if you're patient, he can carry on a very rational conversation with you. The movements that he makes with his mouth and with his tongue, he can't stop. They're involuntary movements. He can slow them down by concentrating on them, but as soon as he stops concentrating on them, then they come back and are more. Mr. Blount also has some movements of his diaphragm. When the diaphragm contracts, then it causes him to make sounds out of his mouth. But that's all part of the same condition. If it was not for the side effects of the drugs, Mr. Blount would, in all probability, be able to leave the hospital, at least to live in a foster home.
Jeg kan sige, det er jo den tilstand af ekstrem restløshed, der disponerer til selvmord og vold og mord i værste fald. Altså tardiv dyskinesi, tardiv betyder sent indsættende, og det er egentlig en misvisende betegnelse, for der er nogen, der kan få tardiv dyskinesi efter en eller to måneders behandling på neuroleptika. Men der er det gode, at når det kommer så hurtigt, der er det i reglen reversibelt. Og som jeg sagde til jer i formiddag, så regner man i runde tal med, at 10 års neuroleptika-behandling giver tardiv dyskinesi hos halvdelen af patienterne. Men det er ikke sikkert, at man kan se det, så længe de fortsat er på neuroleptika. Så det er en grund til, at nogen fortsætter med neuroleptika i resten af livet. Og det kan jo være enormt socialt stigmatiserende at have sådan nogle ufrivillige muskulære bevægelser, at man trækker sig væk fra almindeligt socialt samliv. Og der er heller ikke noget at sige til, at der er nogen, der tager livet af sig selv i sådan en tilstand. Dystonien, som vi så, det betyder sådan nogle kraftige muskelspasmer, som kan være meget smertefulde. Og så er selvmordet måske den eneste udvej efter de her ganske forfærdelige skadevirkninger. Så det er ubegribeligt, at man kan tvinge patienter til at tage så skadelige lægemidler, og det kan jeg simpelthen ikke fatte. Nej, jeg bliver nødt til at sætte dig på plads her. Det er også påvist, at alle de nyere antipsykotika, eller jeg kalder dem neuroleptika, Zyprexa og alle de andre, de giver også tardiv dyskinesi. Nej, men det er fordi psykiaterne undertrykker den, og medicinalfirmaerne undertrykker den. Den viden findes i forskningslitteraturen. Og i runde tal er det altså halvdelen, der kommer til at lide af det efter 10 år. Jeg fortæller bare, at de der nyere neuroleptika, de er heller ikke bedre end de gamle. Det er de desværre ikke. Det var ikke så længe, men der er lige nogle få ting, jeg gerne vil vise jer. Se, Paul Hvidebæk, der jo er depressionsforsker, anmodede Styrelsen for Patientsikkerhed om en udtalelse i anledning af, at jeg holder et kursus i dag om udtrapning. Styrelsen skal anmode dig om en udtalelse med særlig fokus på, i hvilket omfang der til kurset vil foregå individuel sundhedsfaglig rådgivning af kursusdeltagerne. Det fremgår således af mailen, at vi vil prøve at imødekomme deltagernes behov og interesser bedst muligt. Jamen, det er da også helt forfærdeligt. Ligeledes skal udtalelsen forholde sig til, hvilke kvalifikationer eller erfaringer jeg har med individuel udtrækning af antipsykotisk medicin. Det fremgår således af autorisationsregisteret, at du ikke er speciallæge i psykiatri. Endelig skal jeg oplyse, hvilken rolle det nordiske Cochrane Center, som jeg er chef for, har i afholdelsen af kurset, da det er vedhæftet mail fremgår, at vi holder et kursus, samtidig med at jeg underskriver mig med affiliationen det nordiske Cochrane Center. Og det var på baggrund af denne mail fra Paul Hvidebæk. Jeg mener naturligvis, at Peter Gøtzsche påtager sig et kolossalt ansvar, som han slet ikke har viden til at kunne bære. Hvor ved Paul Hvidebæk det fra? Kan læger bare gøre den slags uden at have den nødvendige faglige viden? Det er desuden en privat foretagsomhed, som misbruger Cochrane Centers navn. Nu er det sådan, at jeg var med til at oprette Cochrane-samarbejdet i 1993. Jeg er en af dem, der har skabt Cochrane-samarbejdet og givet Cochrane-samarbejdet et godt navn. Hvordan kan man så misbruge et navn, man selv har været med til at skabe? Og da jeg har været chef for Cochrane-centeret i alle de 24 år, Cochrane har eksisteret, så er det naturligvis det, jeg underskriver mig med, når jeg sender e-mails. Og her kommer så min e-mail til psykiatri i Region Hovedstaden og SIND og forskellige andre steder, LAB, hvor jeg gør opmærksom på kurset og skriver, at mange patienter vil gerne trappe ud, og de vil også få det bedre, hvis de gjorde det. Mange læger ved imidlertid ikke, hvordan de bedst og sikrest kan hjælpe patienterne. Vi holder et kursus for alle, foredrag suppleret med diskussioner i mindre grupper. Vi vil prøve at imødekomme deltagernes behov og interesser. Okay. Vi vil være glade for, hvis I vil fortælle om dette kursus, for eksempel i medlemsudsendelser på hjemmesider og i sociale medier. Jeg samarbejder med dygtige psykiatere, psykologer og farmaceuter i flere lande og med mange brugere, som har stor erfaring i udtrapning. Og så oprettede vi det her Center for Psychiatric Drug Withdrawal. Og der sidder en norsk psykiater, der lige har åbnet den første medicinfri afdeling i Norge. Jeg har også en PhD-studerende, hvis projekt går ud på at undersøge,
hvordan man kan udtrappe psykofarmaka på den bedste og sikreste måde. Jeg håber at høre fra jer, og når jeg skriver e-mails, så skriver jeg jo ikke, at jeg er medlem af den lokale golfklub. Jeg skriver, at jeg kommer fra det nordiske Cochrane Center. Det er der, jeg har haft mit arbejde de sidste 24 år. Jeg synes lige, I skulle se det her, fordi det er jo et eksempel på de meget sørgelige benspænd, vi bliver udsat for, når vi prøver at gøre noget godt for patienterne. Og jeg synes, man skal være ansvarlig for sine handlinger. Så derfor så har jeg vist jer det her. Jeg har ikke hørt fra Styrelsen for Patientsikkerhed endnu, men jeg ved ikke, hvad de kan finde på at sige, men det tager jeg med sindsro. Jeg har skrevet til dem, der står ikke noget i vores kursusbeskrivelse om, der vil blive givet individuel sundhedsfaglig rådgivning. Et udtrapningsforløb tager tid, og vi har naturligvis ikke til hensigt at starte udtrapning af deltagerne på kurset. Og når vi holder kursus, og så mener jeg med vi, de lærere, der underviser på kurset, hvilket fremgår kursusbeskrivelsen. Det er således ikke relevant for Poul Hvidebæks henvendelse, hvilke kvalifikationer eller erfaringer jeg har. Der vil i øvrigt deltage både psykiater og andre sundhedsprofessionelle på kurset, som har til formål, at vi skal lære af hinanden. Det er derfor, vi skriver, at vi vil prøve at imødekomme deltagernes behov. Det er åbenbart for stærkt. Ja, jeg synes, det er meget trist, det her. Jeg har skrevet til Poul Hvidebæk, at han burde juble over, at når nu psykiaterne har svigtet deres ansvar i over 60 år, at der så er nogen, der påtager sig det ansvar og hjælper alle de ulykkelige, der gerne vil trappe ud, i stedet for at anmelde mig til Styrelsen for Patientsikkerhed. Det er bare for lige at vise jer, hvordan min hjemmeside ser ud i øjeblikket. At vi har vores kursus for oven, og så har jeg lagt en liste op over folk, der gerne vil hjælpe med udtrapning på både dansk og engelsk, og vores abstinensskema, som I har fået i dag. Og så søger vi også kontakt til patienter, der har fået afgjort deres ankesag om tvangsmedicinering i det psykiatriske ankenævn. Vi vil nemlig gerne undersøge, om de er blevet ordentligt behandlet, og om det, psykiaterne har oplyst, er korrekt i videnskabelig henseende og på anden vis. Det har vi ikke indtryk af, finder sted, for jeg har set et tilsvarende antal sager i Anchorage i Alaska, og der kunne jeg konstatere, at det var rigtigt, når en advokat, jeg samarbejder med i Alaska, havde skrevet på sin hjemmeside, at psykiaterne lyver rutinemæssigt i retten for at få opretholdt deres tvangsmedicinering. Hver eneste sag, jeg så igennem i Alaska, hvor jeg var ekspertvidende i sådan en sag, der løj psykiaterne i hver eneste sag. Så det vil jeg gerne se, om det også er tilfældet i Danmark. Så det er et forskningsprojekt, som vi også er i gang med. Og så kan I se lidt om mine blogs derude til venstre. Tvangsindlæggelse og tvangsbehandling bør forbydes. Medicinfri psykiatri er veldokumenteret. Og måske du kan blive medicinfri og få et bedre og længere liv. Det var ikke kun om psykofarmaka, det var generelt. Det var en kronik i Jyllandsposten, som jeg skrev for nylig. Alvorlige fejl til skade og fare for patienterne er fortsat til stede i patienthåndbogen i afsnittet om antidepressiva og i et andet afsnit. Og disse afsnit er skrevet af Lars Kessing på Rigshospitalet og Poul Hvidebæk på Klostrup. Og de har ikke rettet i de der ting, der er fejlagtige. De er der stadigvæk, så nu er min eneste mulighed at klage til regionerne, som er dem, der officielt ejer patienthåndbogen. Jeg synes, det er meget problematisk, at der står nogle ting til patienterne, som de går op og søger på i tillid til, at her får de redelige information om tingene, at man så stadigvæk kan se noget om den kemiske ubalance, for eksempel, oppe på patienthåndbogen. Det er simpelthen ikke i orden. Men hvordan jeg skal få det ændret, det ved jeg ikke. Men jeg giver ikke op. Vi arbejder på mange fronter. Og så lige lidt om, hvor finder I indlægssedlerne? I kan jo finde rigtig mange bivirkninger på indlægssedlerne, og det er jo meget nemt. Fontex indlægsseddel, så finder I en indlægsseddel på 11 sider, og som sagt bliver de her lysbilleder lagt op. Og hvis I vil søge på den amerikanske sundhedsstyrelse, det er nogle bedre indlægssedler, der står noget mere. Der hedder det Prozac Package Insert, så kan I gå op og se, hvad der står om det der. Ja, det er bare for at vise jer, at jeg har klaget til lægehåndbogen, som også administrerer patienthåndbogen. Og her er et eksempel på Lars Kessings afsnit,
hvor der er åbenlyse fejl og meget misvisende oplysninger, som for nogens vedkommende er direkte skadelige for patienterne, så synes jeg jo stadigvæk, det er pudsigt, at jeg skal anmeldes til styrelsen og ikke de pågældende professorer. Og så er Kissing ændret lidt, efter jeg har klaget over det, men har faktisk ikke ændret noget som helst faktuelt. Og så skriver jeg igen, og det samme med Poul Hvidbæk. Så den ejes af Danske Regioner og fremvises på sundhed.dk. Og så fik jeg videre af chefredaktøren, at hvis jeg finder, at der ikke sker noget væsentligt, så skal jeg henvende mig til Danske Regioner. Og så forventer jeg ikke andet end at opleve et nyt afsnit af Yes, Minister. Det hele er i bedste faglige orden, og det er den bedste faglige ekspertise, som skriver noget om den kemiske ubalance og alt muligt andet vrøvl i patienthåndbogen. Det var det, jeg godt lige ville indlede med. Og så vil jeg gerne bede alle om at komme herop. Bertel og Olga og Birgit og Lisbeth, fordi nu må I sige lige, hvad søren I har lyst til. Og I må også gerne guide os med hensyn til, nu har vi haft det første kursus. Er der et eller andet sted, vi skal hen herfra, eller skal vi bare holde et kursus mere og et tredje kursus osv.? Hvis I har nogle gode idéer, I kommer på efter i dag, så send dem til os på en e-mail. I kan bare skrive til mig eller Asger, som I tilmeldte jer til, ikke også? Så nu er ordet frit, ja. Tardiv dyskinesi er i virkeligheden en bred vifte af bevægeforstyrrelser, og blandt andet kan man have Tourette-lignende symptomer som et udtryk for tardiv dyskinesi. Så tardiv dyskinesi kan være rigtig mange ting. Den anden gentagelsesting, det er ikke, det er jo, så må du korrigere mig, det hedder ekolalogi, hvis vi skal... Ekolali. Det var sådan, ja. Det var. Og det kan være, man er ikke nødvendigvis en... koblet til tardiv dyskinesi. Men Tourettes lignende syndromer, og det er jo blandt andet trangen til at gentage ord. Det kan være et udtryk for, at man har fået, at hjernen har taget skade af langvarig brug af neuroleptika eller antipsykotisk medicin, hvad man nu ønsker at kalde det. Det kan det. Jeg ved faktisk ikke, hvordan forholdene er nu, men jeg kan huske, at det frie sygehusvalg kom. Der blev der tit sagt nej til psykiatriske patienter om at vælge et andet sygehus. Men jeg ved ikke, hvordan det er i sygehusverdenen, som om du måske ved noget om det. I princippet er der frit sygehusvalg, også i psykiatrien. Men det er sådan, så grundet kapacitet kan de enkelte centre sige nej til patienter uden for centrets optageområde. Så i praksis så er der ikke frit sygehusvalg for psykiatriske patienter. Men rent teoretisk er der. Men i praksis, specielt her i hovedstadsområdet, vil centrene stort set altid, det er mere end 99,9% af gangene, sige nej. Det er jo sådan, at neuroleptika, de dæmper alle tanker. Ikke kun tankemøller eller vrangforestillinger, de dæmper alt. Så det er jo svært at fungere, når man får neuroleptika. Så derfor er det en rigtig dårlig behandling. Og så siger du, hvad kan man stille op i stedet for? Jamen nu er der jo faktisk lavet undersøgelser, der viser, at psykoterapi også har effekt ved psykoser. Og så kan man så diskutere, hvor god effekten er, men man får i hvert fald ikke tardiv dyskinesi af at få psykoterapi. Så der er jo andre muligheder i neuroleptika. Men jeg synes, Olga skal supplere, fordi det er jo dit, eller Bertel, det er jo jeres område, ikke? Altså, jeg vil til enhver en tid sige også, prøve at snakke med nogen om det. Og jeg synes også, det er rigtig svært, det med tankemøller. Hvad er det for noget, kan man så også spørge. Bare for at sige, som sagde, jeg fik at vide, at jeg havde det, da jeg kom. Og jeg vidste, jeg anede ikke, at tænke mine tankemøller og sådan noget. Altså, det kunne jeg slet ikke genkende. Men det er meget interessant at kigge på. Vi kan alle sammen have problemer, som gør, at tankerne kører, og vi ikke kan sove. Altså, så jeg vil til enhver tid finde en at snakke med og prøve den vej, før man går kemikaliens vej. Desværre møder jeg især, det er familie med typisk en teenager, som har lige hørt om, at man måske kan overveje en anden vej. Så kommer de lige susende forbi mig til en session, og jeg har det sådan, jeg kan blive helt desperat indved. Altså, hvor jeg tænker, don't do it. Giv en halvt år, siger jeg. Halvt år. Altså, jeg kan garantere
næsten, lige før jeg siger det, giv det en halvt år, prøv det, fordi man kommer ikke til at sidde fast, som du sagde, med fluepapiret. Så, ja. Ja, der er også, der er også en ting, jeg vil tilføje, altså baseret på noget, der går helt tilbage til Emil Kraepelin og hjernebetændelse og alt muligt andet, så fik man jo den fejlagtige opfattelse af skizofreni, var en kronisk progredierende sygdom, og man ikke kunne blive helbredt, og det var bare helt forfærdeligt. Og mange af de der havde vel også syfilis, ikke? Syfilitisk hjernebetændelse og så videre. Og når man har en psykose, hvad enten det er med tankemøller eller hvad det er, så er det jo et øjebliksbillede, og rigtig mange får det jo bedre, hvis bare man er lidt tålmodig, og også uden nogen som helst form for behandling. Nå, men det synes jeg lige skulle siges også. Ja. Jeg tænker bare, i forlængelse af det her med at bruge de rigtige ord, så er det rigtig vigtigt at tænke på, når vi snakker tardiv dyskinesi eller permanente bivirkninger, eller hvad vi nu ellers kalder det, så skyldes det også en massiv nervedød op i hjernen, så man har faktisk påført folk en ret massiv hjerneskade, når folk begynder at udvikle tardiv dyskinesi. Jeg tænker bare i forhold til din diskussion, at det egentlig er vigtigt at begynde at kalde det, det er, og at det er en hjerneskade. Så... Jamen, vent lige lidt. Der blev nævnt noget tidligere på dagen, som jeg lovede, at det skulle vi tage op, når Bertel var her. Det var nemlig noget med, hvad gør man med de der bosteder, når man ikke kan påvirke psykiaterne til at nedsætte mængden af psykofarmaka? Det ved Bertel en utrolig masse om. Ja, det er jo sådan så, at lidt afhængig af, hvad det er for en botilbud, så det er lidt forskelligt fra de forskellige regioner, og det er jo noget af det, der gør det lidt bøvlet, fordi vi er organiseret lidt forskelligt. De fleste regioner har det sådan så, at når du er borger på et botilbud, er du garanteret tilknytning til det lokale distriktspsykiatriske center, og dermed tilknyttet psykiateren der. Men vi har jo stadigvæk ret til selv at vælge. Der er ingen pligt til at deltage i behandlingen, medmindre man har en dom til behandling, så er man ret psykiatrisk patient, og der er vi nødt til at skille ud, for der er nogle andre retningslinjer der. Men man er jo ikke pligt til som borger eller patient at være i behandling hos en psykiater. Det er et valg. Og det er rigtig vigtigt at holde fast i, at man som borger har et valg. Og kan man ikke lide psykiateren, så kan man, hvis man er heldig, få en henvisning til en præpraktiserende psykiater. Og så ved jeg godt, at hvis vi i nogle byer, specielt i Jylland, kan risikere, at der ikke er nogen psykiater, der vil modtage en, for de har ret til at nægte og modtage patienterne, så vil jeg klart anbefale, at man sørger for at få sin behandling varetaget af ens praktiserende læge i det tilfælde. Jeg er ikke den, der kommer til at stå og sige, at man er sikrere af, at det er en psykiater, der varetager behandlingen nødvendigvis. Jeg synes, jeg har oplevet en række meget usikre behandlinger, som er varetaget af speciallæger i psykiatri, og hvor jeg generelt oplever, at når vi har dialogen med praktiserende læge, så er de lidt mere lydhøre over for bekymringen omkring den pågældende medicinering. Men man er ikke pligtig til at deltage i et samarbejde, men det baserer sig på frivillighed, og det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt at huske på. I forhold til det her med antipsykotisk polyfarmaci, så begynder vi at have lidt flere handlemuligheder, for der ligger jo fine vejledninger, så der kan man altid henvise til den vejledning, der ligger om behandlingsvejledning for behandling af voksne med over 18-65 med antipsykotiske lægemidler. Der vil stå helt utrykkeligt, at man må ikke udsætte patienterne for antipsykotisk polyfarmaci, og så er der en enkelt lille undtagelse, at det kan gælde for en helt særlig ting, men det kræver nogle bestemte vilkår opfyldt. Og hvis man nu ser den her polyfarmaci, hvor vi har mere end to antipsykotiske lægemidler på samme tid, så er det fat i styrelsen for det risikobaserede tilsyn og give en klage over bekymring omkring behandlingen. Man kan også prøve at involvere familien og sådan, altså det er stadig frivilligt. Altså medmindre man har en behandlingsdom, så er det stadig frivilligt, og der kan man altid bakke op om, og man kan også bruge, altså der er lige kommet den her forskning omkring opus, og som viser, at faktisk at dem, der er non-compliant, det vil sige ikke tage deres medicin, af den ene eller anden grund, faktisk klarer sig bedre end dem, der gør. Og det kan man også bruge som et argument, tænker jeg. Det så vil sige det der med, at det er kun, hvis man er dømt til behandling. Det passer desværre ikke mere, for vi har fået indført ambulant tvangsbehandling i Danmark. Det er en skandale, men det bliver vi nødt til at nævne. Ja. Det betyder, at man i forbindelse med en udskrivning under visse vilkår, så kan man, så kan man via psykiatriloven få
tvang til ambulant behandling, sådan så at man kan, hvis man ikke kommer op og får sit skud i numsen, så kan man simpelthen blive tvangsindlagt og tvangsmedicineret igen. Så det er, og det er ikke kun i Danmark, vi har det. Det kan man, så det har de også i England, de har det i USA, der er mange steder, men jeg synes, det er en skandale. I gamle dage kunne man i det mindste blive udskrevet, og så kunne man krybe i flyverskjul, men det kan man faktisk ikke nødvendigvis mere. Jeg synes faktisk, det er meget, meget alvorligt. Alle de undersøgelser, jeg har set, har været af meget ringe kvalitet. Der var en kendt depressionsprofessor i Danmark, der sendte mig en artikel, som for ham var overbevisende. Så skrev jeg tilbage, hvorfor står der intet i den artikel om behandling med antidepressive lægemidler, som er en langt mere sandsynlig som årsag til udvikling af demens end selve sygdommen. Så der var en hel artikel om, at ja, der var en forhøjet risiko for demens, når man havde depression. Der stod ikke en pind om, hvilke lægemidler de havde været behandlet med. Det er så elendig forskning, så det går ondt helt ud i stortagerne. Og det er det, jeg ser igen og igen, når jeg læser artikler om, at det er sygdommen, der laver ulykkerne, og ikke medicinen. Det er meget kummerlig forskning, det meste af det, jeg har set. Bare lige en kort supplement til det. De få studier, jeg kender til, hvor man har kigget på folk, der ikke er i medicinsk behandling, som får depressioner og kan vise nogle ændringer, der er det reversible ved ændringer. Det vil sige, når depressionen så letter, så de små ændringer, der sker, de normaliserer sig bagefter. Behandler vi med antidepressive lægemidler, så er det ikke sikkert, at vi har den normalisering bagefter. Og dermed kan man så diskutere, hvad er værst. Og det er bare vigtigt. Vi har ikke rigtig, mig bekendt, noget evidens for, at gentagende psykoser, gentagende manier, gentagende depressioner er skadelige, rent neurologisk. Jeg har jagtet dokumentationen, og nogle af dem, der siger det, og jeg har til dato ikke fået sendt noget, så jeg er meget overrasket over, at Peter har fået sendt noget, fordi det har jeg ikke lykkedes med endnu, men det er jo altid fint. Men det virker også lidt som om mine samarbejdsmuligheder er ved at være lidt udtømte, fordi de er blevet lidt trætte af, de kommer ikke rigtig igennem, når de sender mig nogle artikler, de synes er meget interessante, og jeg punkterer dem. Altså, jeg er jo uddannet i at kunne gennemskue videnskab. Det er faktisk det, jeg er professor i. Professor i klinisk forskningsdesign og analyse. Det er jo en sjov professortitel. Så jeg er sådan en, der kan gennemskue, om kejseren har tøj på eller ej. Det er jo ikke så frygteligt populært altid. Det er rigtig skræmmende. I den sammenhæng vil jeg lige, fordi det er en problemstilling, jeg i hvert fald har oplevet rigtig mange gange, at jobcentrene også stiller op, at man skal være i behandling for at kunne modtage ydelser. Der er jo altså ankestyrelsekendelser og alt muligt andet, indskærpelse fra beskæftigelsesministeren osv. Jobcentrene må ikke stille krav om behandling for at kunne tilgive ydelser. Det er stærkt ulovligt, og man skal bare klage, og man skal gå videre til sine politikere, hvis det sker. Det er dybt ulovligt at stille de krav op. Og det er vigtigt at have med. Jeg ved godt, de gør det i stor stil masser af steder. Derfor var også derfor, jeg siger det lige nu her. Ja, jeg har et kapitel om det i min bog fra 2015. Efter jeg har studeret litteraturen, så er jeg ikke imponeret. Og det giver jo permanent hukommelsestab hos faktisk ganske mange. Og det der med, at det skulle være så fantastisk i depression, det stemmer jo ret dårligt med, hvorfor er der så mange, der får 10 eller 20 eller 30 serier, hvis det skulle være så fantastisk. Men det er en meget, meget lang diskussion, og jeg synes, det er dybt uetisk, at man kan tvinge folk til at få elektroshock. Så er der nogle meget, meget sjældne ting, som alkoholisk delir, som Lisbeth førte på banen i vores gruppe. Det kan man også behandle med lægemidler, men hvad så, hvis de ikke hjælper, jamen så kan det da være, at man skal bruge elektroshock, men ikke til det store flertal. Det er knæme ikke nogen god behandling. Jeg vil godt sige en ting, når vi nu er ved det skadelige, at der er jo adskillige professorer i psykiatri rundt omkring i Norden, og også i Danmark. Merete Nordentoft har også hævdet det, som har hævdet, at behandling med neuroleptika, at de faktisk bedre overlevelsen.
Det er jo meget svært at forstå, når folk med skizofreni lever 22 år kortere, og det passer heller ikke. Det er dårlig forskning, som har påvist, at antipsykotika hjælper folk til at overleve. Hvis man samler sig den gode forskning, så får man det modsatte resultat. Naturligvis får man det. Dette er meget skadelige lægemidler, der øger mortaliteten, og i værste fald hos ganske unge personer, der pludselig falder om og er stendøde. Så det kan jeg ikke understrege nok. Og der er desværre stadig en del professorer, der hævder det, men nok om det. Jeg tror ikke, Merete siger det så meget mere. Men hun gjorde det for 2 år siden under det der psykiatriske topmøde, der var på Frederiksberg Gymnasium, hvor jeg stod i panelet og sagde, at det er kun den dårlige forskning, der viser det. Den gode forskning viser det modsat. Så jeg er glad for, at Merete faktisk er til at diskutere med. Det vil jeg gerne sige offentligt, for det føler jeg, at man kan godt diskutere med Merete Nordentoft. Ja. Jamen, det er specifikt antidepressiva. Der er lavet masser af metaanalyser, hvor man har samlet masser af forsøg med antidepressiva. Og Janus Jacobsen udgav en metaanalyse her i år, som er en af de mest grundige, jeg nogensinde har set. Den er fremragende lavet, og den viste, hvad andre metaanalyser har vist, at antidepressiva, de virker faktisk ikke. De har ikke en klinisk relevant effekt, på trods af at de er lavet af medicinalindustrien, som vi ved, snyder med deres afprøvninger på alle mulige forskellige måder. Alligevel kunne de ikke svinge sig op til at finde en klinisk relevant effekt. Og som jeg skriver i min bog, hvis man spørger patienterne selv i de samme forsøg, hvor psykiaterne siger, at det hjælper, så siger de, at det ikke hjælper. Og det er jo dog patienterne, vi skal spørge til rådets primært. Det er dem, der er i fokus. Vi skulle egentlig have nogle afsluttende bemærkninger nu, og jeg vil ikke sige andet end, at vi 5, der står her, og Anders dernede, der var med i gruppen, har faktisk glædet os til i dag, fordi nu skulle vi prøve at holde et kursus om udtrapning. Og vi skal knæme, have flere kurser og skubbe tingene i den rigtige retning. Så jeg har egentlig ikke andet at sige, end jeg var glad for, at I kom, fordi det kneb meget med tilmeldingerne i starten. Og vi kravlede først op over break-even-punktet for 14 dage siden, faktisk. Så, men det er nu også ligegyldigt. Hvis vi havde tabt penge på det havde ikke gjort noget. Jeg vil gerne sige, at der har været snak i vores gruppe. Der har været en del psykologer forbi, som vil gerne lave en gruppe. Så kan I give måske kontakt en af os to. Der er i hvert fald, vi tænker på at lave en gruppe inde under vores psykologforbund. Vi snakkede om at lave en Facebook-gruppe, som var bare sådan en åbent en. Og så var det nogen med sygeplejerske måske kunne også overveje et eller andet. Men vi ønskede faktisk at snakke om, fordi der for eksempel i England, så har klinisk psykologerne faktisk taget afstand fra den biologiske psykiatri og lavet en helt manifesto og taget stilling. Og der er et ønske i hvert fald, at måske kunne psykologerne også gøre det her i Danmark. Især når vi også har en gruppe psykologer, eller en gruppe, som vil egentlig gerne gå mere over i psykiatrien. Og blandt andet for eksempel have retten til ordinær tvang osv. Så jeg tænker, der skal også være det modsatte. Så det var lidt det. Men vi snakkede om, og jeg tror, det bliver Anders lavet. Ja, det ved jeg ikke, om det gør, men du laver en Facebook. Ja. Og som er åbent, selvfølgelig. Skal vi klare nu? Jeg tror lige...